Hej Kim, tillykke med fødselsdagen. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan komme. Men jeg håber alligevel, at du får en super god dag, selvom at jeg ikke er der. Nu bliver jeg jo 18 år. Det betyder 18 shots. det vil jeg virkelig gerne have overvejet. Men jeg stoler på, at selvom jeg ikke er der, så er der en masse andre, der nok skal sørge for, at du får de 18 shots. Det er længe siden, jeg har set dig, Kim. Det er virkelig længe siden. Kan jeg ikke lide. Vi havde det rigtig sjovt på Bindernes. Vi havde nogle rigtig dejlige dates, efter vi blev kærester. For det gjorde vi. Og vi havde en rigtig sjov gala sammen. vi har fået nogle rigtig fine billeder, der stadig hænger på min væg. Jeg håber, de stadig hænger på din væg. Vi havde ens mobiler. Altså, så bliver det bare ikke mere meant to be, end at man har ens mobiler i samme farve. Hvad kan man gøre, altså? Ja. Du var altid rigtig sjov, Kim. Og jeg savner dig rigtig meget. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan komme til din fødselsdag. Men du får det sikkert sjovt alligevel. Ja. Du har altid støttet mig i alle ting. Så når alle andre påstod, at jeg var dårlig til at danse, så ville du stadigvæk bekræfte mig i, at det var sexet, og at det bare var dem, der tog fejl. Det betyder rigtig meget for mig, Kim. Og jeg er glad for, at du var der til at fortælle mig det. Ja. Så jeg savner dig bare rigtig meget. Og jeg håber, at du får en god fest. Og at du får 18 gode år. Har haft 18 gode år. Og at du får nogle mange flere gode år. Og vi snart ses. Næste år er der forhåbentlig ikke noget lockout til at aflyse gamle elevdag. Så hvis vi ikke ses før det, så har vi i hvert fald en date om 11 måneder. Så ha' det godt. En god fødselsdag. Hej hej. Hej Kimmer, ikke Kimi, for det fik jeg strengt fortroligt at vide, at det måtte jeg i hvert fald ikke kalde dig den første gang jeg så dig. Så du er Kimmer. Altså, når du nu fyldt 18, så skal vi lave den en lille søde ting, fordi du er en god veninde, og vi elsker dig alle sammen. Og som, ja, jeg skal jo fortælle lidt om, hvad vi har oplevet sammen. Og jeg husker dengang, at vi var i høet og havde lidt høsjov. Ikke den slags høsjov, men vi legede. Og der var sådan en rigtig dejlig dyb hul, som gik fra 2 høballer hele vejen ned til jorden. Og det var sådan, gik helt op til patterne, hvis man kan sige sådan. Og det valgte du så styrt ned i. Det var nu meget sjovt, og vi som gode veninder hjalp dig selvfølgelig ikke op, før vi havde taget et godt billede. Og du valgte så senere hen at falde ned bag alle høballerne og næsten brække en arm eller et ben. Det var rigtig sjovt, i hvert fald på vores side af. Så var der også dengang, vi var på stranden, hvor jeg godt kan lide at tage nogle billeder, hvor at vi lavede bunke med en masse tøser, og du skulle selvfølgelig ligge øverst og have magten. Så var der også lidt nytår, som jeg ikke vil komme for meget ind på, fordi det var måske lidt pinligt det hele, men jeg håber gulvet var godt, og vi havde sjovt badekar. Og du røg ikke i poolen, selvom vi havde planlagt det hele. Men bare sige godt fremover, og vi elsker dig alle sammen. Peace out. Hej Kim, jeg har en tilståelse efter alle de her år. Den dag, hvor vi var ude på marken, hvor du tabte uret, eller hvor jeg stjal uret, der tabte du det faktisk. Ja, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du ved, at vi alle holder af dig. Jeg tror, det er i gang nu. Hej Kim, Rødling. Det er løgn. Jo, Rødling. Det er dig, der er Rødling. Jeg føler altid om på de to, men skidt med det. Nå ja. Men hej Kim, jeg er tillykke med fødselsdagen. Det er så det første. Andet, jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan være der til din fødselsdag, men mistet job, ingen penge hverken frem og tilbage, så det er sådan lidt presset det hele. Men så er det godt, Christine, min kære jobbar, kommer op med den gode idé. Vi kan lave en film! Woohoo! Det tror jeg bare, jeg overvejer lige imod det der. Nå, ja. Men, jeg ved, du havde briller. Mine briller i hvert fald. Så dem tager jeg af med det samme. 2, jeg har taget make op på det ene øje. Men kun for din skyld. Jeg gider ikke til dem begge to, for det er aldrig fint. Det ved du vel nok om. Nå ja, og jeg har taget grøn hue og grøn trøje på, fordi at, som sagt, jeg er Rødling. Og Leo-lopper, du er love-lopper, så lad være med at diskutere det. Men så er der lidt lille minde her. Altså der er mange, ikke?
Som dengang vi har siddet i auditoriet og siddet og kigget på fyre sammen. Hvilket har været rimelig mærkeligt. Nå jo, men så er der dengang, du har fået mig til at få ansigtsmaske på. Hvilket så var sammen med Loft. Jeg vil gerne lov til at pointere, at vi har faktisk gjort ret mange ting sammen med Loft. Nå ja, skide værd med det. Men den der ansigtsmaske der. Jeg har aldrig haft den på siden, og du får mig aldrig nogensinde til at tage den på. Det gælder. Okay. Jeg har haft nejlagt på, så den kan jeg ikke engang vise dig nu. Jeg ville have sagt noget omkring, men du får mig hellere til at sætte nejlagt på. Men det hjælper ikke, når jeg alligevel har haft det på, og du kan nok ikke se det. Men så er der jo Charmed. Nå jo, det minder mig om, så snart jeg får arbejde igen, så kommer jeg og jumper din seng, og så ser vi Charmed sammen med Katrine. Skråstreg Kejle. Det er ikke noget, du får lov til at bestemme. Det er noget, jeg bestemmer, fordi jeg ikke er ældst, men fordi jeg er størst. Men jeg håber, du får en fantastisk fødselsdag, og du bliver fejret, som du skal, for det fortjener du rigtig, rigtig meget. Og jeg savner dig rigtig meget, og jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan komme her nu. Eller jo, i dag. Men så er der det. Men alle mine tanker går til dig her på den her dag, søde Kimmo. Love you. And goodbye. Sarange. Det betyder, at jeg elsker dig på koreansk, ikke? Hej. Hej Kim, tillykke med fødselsdagen. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan komme og fejre din fødselsdag med dig. Jeg sidder i en økonomisk presset situation, og jeg er desværre ikke råd til at komme ind og sige hej til dig. Men da Christine så kom med den her del, så tænkte jeg, fedt, endelig en mulighed for at sige tillykke. Så jeg vil gerne sige rigtig mange gange tillykke. Og at jeg elsker dig, og jeg savner dig rigtig meget. Og jeg kommer måske til Bornholm til sommer med mit cheerleaderhold, så kan det være, at jeg kommer ind og sige hej til dig. Eller du kan komme ud til os og sige hej. Og så kan vi være sammen og have det sjovt. Men jeg savner dig rigtig meget. Det er hårdt, du ikke er her. Jeg savner vores ture på hestene og bare det hele taget nede ved stallen og sjov på gangene og musik nede på torvet. Det er egentlig mange ting, jeg savner. Jeg kan ikke engang huske det hele. Det er så længe siden. Jeg er rigtig glad for, at du var og fejre min, og jeg er rigtig ked af, at jeg kan komme og fejre din fødselsdag. Men jeg elsker dig rigtig meget. Men vi ses på den anden dag, forhåbentlig. Det håber jeg, og vi må aldrig miste kontakt. Jeg elsker dig. Hej Kim. Det er sådan, at når jeg tænker tilbage på den tid, vi gik på efterskole sammen, så har der været rigtig, rigtig mange gange, at du har sådan været super mig for sjovt. Eller jeg tror i hvert fald, det var for sjovt. Jeg ved det ikke helt, men det virker som om det var for sjovt. Og jeg husker egentlig første gang, du var super mig. Det var da jeg havde... 2 sekunder, jeg skal lige... Sat de hårde her balloner. 2 sekunder, jeg skal lige... Sådan der. Fordi jeg kan huske, en af de første gange, du var super mig, det var fordi jeg tog dine nøgler. Og jeg ved ikke, om du kan huske det, men jeg tror, eller grunden til, at jeg kan huske det var fordi, at du havde en lidt underlig nøglering. Det er faktisk rigtigt, den var lidt underlig. Og nu er det sådan, nu ved jeg ikke, hvem der kommer til at se dette videoklip her, men den her nøglering, den var ikke helt normal. Og den havde form som noget, som jeg helst ikke har lyst til at sige, fordi jeg ikke ved, om jeg kommer til at se det her, og kommer til at høre det. Så jeg har altså ikke lyst til at sige, hvad den form af, men du ved sikkert, hvad jeg snakker om. Men jeg kan sige, at den ærligt talt, så havde den form ligesom noget, der ligner det her. Så jeg tror, det er bevis nok. Nej, okay. Kim, jeg vil sige, jeg er rigtig, rigtig ked af, at jeg ikke kan være på Bornholm lige nu og fejre dig, men der er altså rigtig, rigtig langt, når man ligger nogle rigtig bil, som ikke bare er lavet ud af balloner. Den ballonbil. Nej, okay. Kim, jeg vil sige, jeg er rigtig, rigtig ked af at ikke kunne komme, og en anden ting, jeg er ked af, det er, at vi aldrig nåede at blive gift, fordi så var du kommet til at hedde så var du kommet til at hedde Kim Larsen. Lige der. Det er Kim Larsen.
Det er Kim Larsen. Og det kunne være sjovt, fordi jeg havde Larsen til efternavn, så det kunne være sjovt, hvis du kom til at hedde Kim Larsen. For sag. Og Kim, det andet minde, jeg har, det var, da mig og Loft, vi fik dig til at vokse vores ben. Og ja, jeg har i dagens anledning simpelthen gået med til at, jeg ved ikke om du kan se det, men jeg har barberet lige der har jeg barberet ben. Jeg ved ikke om det er overhovedet til at se, men det har jeg. Der er sådan en skaldet stribe lige der. Det har jeg simpelthen gjort for din skyld. Jeg har mistet al min maskulinitet for din skyld, Kim. Jeg går ud fra, at han godt kan stå der. Wow! Men i hvert fald god fest og tillykke og fest og farver. Håber vi snart ses, Kim. Hej hej. Hej Doggy. Tillykke med de 18 år. Det går nu stykke tid siden efterhånden, du er fyldt de 18, men vi fejrer dig i aften, og det bliver fedt. Jeg kom på den her idé med at lave den her video, for der var rigtig mange problemer, der ikke kunne komme. Rigtig ærgerligt. Så jeg kom på den her idé, at vi laver nogle videoer, og så samler vi dem, og så viser dem til dig. Så her er de. Jeg håber, du kunne lide dem. Men jeg skal selvfølgelig også lave en video, fordi nu kan jeg ikke holde en tale og fortælle om alle de pinligheder, du lavede, så nu bliver det på den her måde. Dejligt. Alle de andre, de fortæller om deres oplevelser, eller hvad de synes om dig, og så videre, så det gør jeg selvfølgelig også. Og en af de oplevelser, vi har rigtig mange oplevelser sammen. En af dem, det er noget med en hest at gøre. Ja. Kim fik mig på en hest for første gang i mit liv, og det er også sidste gang, jeg sætter mig op på en hest. Jeg kan ikke lide heste, og det kunne jeg ikke dengang, og det kan jeg stadig ikke. Men jeg tabte ret latterligt aftale, så jeg kommer på en hest, og jeg gør det igen. Men vi har rigtig mange andre sjove oplevelser. Vi har også nogle vandkampe på gangene, og du ved, hvor vi blev filmet, fordi vores bluser var hvide. Vi havde det vist BH'er på, men ja, ikke så heldigt. Og hvor mange gange vi ikke har været i badeland sammen, og... Men en ting, jeg elsker ved Kim, det er et udtryk, vi har fundet på. Ja. Mig og Michelle, vi kom på udtrykket Kim-bluser. Og det bliver brugt flittigt. Meget flittigt. Hver gang min mor ser en Kim-bluse. Se Christine, det er en Kim-bluse. Ja, mor. I ved nok alle sammen, hvordan en Kim-bluse ser ud, ikke? Så meget pat som overhovedet muligt. Sådan hjemme. Men det vil jeg ikke fortælle mere om. Du er en rigtig dejlig pige, Kim. Og jeg håber, at jeg vil have dig i mit liv. Resten af tiden, jeg lever. Du er rigtig skønt, og jeg har så mange ting, jeg kan snakke med dig om. Og hver gang jeg er ked af det, eller sur, eller glad, så er du klar til at snakke med mig. Og jeg er klar til at snakke med dig, når det er omvendt. Og sådan skal det være fremover. Tak. Du slipper ikke fra mig nu, desværre du. Men jeg glæder mig til at fejre dig i aften, og igen stort tillykke med de 18 år. Og med kørekortet. For en fed aften. Vi ses.